Hej tvilling, så blev det februar måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Jeg vil også sige, at den her video, det er til tvilling, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se at din måne og ascendant video, fordi nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Jeg vil også benytte mig af lejligheden af at sige tak til Energiernes Hus i Avning på Djursland, for at have inviteret mig op til dem og se deres smukke lokaler. Så bor du på Djursland, eller er du lige på farten, så vil jeg helt klart anbefale dig at kigge forbi Energiernes Hus. Det er et fantastisk hus for spirituelle interesserede. Så når det så er sagt, så vil jeg se at komme i gang med din læsning. Og vi starter altså med at fortælle, eller jeg starter med at fortælle, hvordan energierne omkring tvillingen ser ud overordnet her for februar måned. Og du har fået det her kort, sådan et dejligt smukt kort med masser af budskaber. Vi har ballerinaen her, som sidder i hendes hvide kjole, og hvid er symbol på nye begyndelser. I øvrigt så er det tydeligt, at årsskiftet har bragt en masse afslutninger til alle menneskene, og nu begynder der altså at starte en helt ny epoke med energier, positive energier. Så du sætter altså foden i et nyt projekt, og det her projekt er altså noget, du nærer mange følelser for, fordi vi har vandet hernede og vandet følelser. Men det er noget, der virkelig booster dig positivt, fordi vi har fiskene, og fisken symboliserer noget glædeligt, noget sjovt, noget, der er dybt, altså, og noget, der har flere niveauer i dybden, altså. Og så har vi fuglen. Jeg tror endda, det er en spætte, men nu er jeg jo ikke fugleekspert. Og fuglen symboliserer simpelthen et budskab, der vil komme til dig i løbet af februar måned. Det kan komme som et fysisk brev, det kan være en tekstbesked, det kan være en sms, mms, en besked på Messenger, Facebook, ja, yeah, you name it, men det er i hvert fald en besked, der bliver overleveret til dig. Og så har vi, kirsebærtræet her i baggrunden, som virkelig spirer alle de her smukke lyserøde blade. Og det handler altså om din vækst. Det handler om, at du er ved at få rodfæste, du er ved at manifestere dine energier, og du mærker i den grad den indre ro, du har inde i dig i februar måned. Når det så er sagt, så står du altså også i en kæmpe forandringsproces. Det starter med al sandsynlighed lidt barsk her i februar måned, fordi vi har tårnet, og selvom jeg har følelsen af, at det her det er gamle energier, det er sådan efterskæld, som man kan kalde det ved en større tsunami, så er der altså stadigvæk lidt af det her kaos, som tårnet bringer med sig. Der er nogle tunge energier, som du arbejder med, og det er altså virkelig, det får virkelig dine følelser op og ringe. Så lur mig om ikke, at måneden starter lidt træt, men jeg kan love dig for, at det fortsætter ikke på den måde. Tværtimod. Fordi du tager en beslutning om, at du vil videre ud i verden.
kortet her, som er de otte mønter, handler om at flytte sig fra A til B. Vi har familien her, som sidder i deres skib, og de er på vej videre i livet. Så du tager altså den her beslutning om, der skal ske noget andet. Måske siger du dit job op, fordi du har fundet noget mere interessant. Måske er det et spørgsmål om, at du har fundet den perfekte bolig, eller at den perfekte bolig er dukket op for dig. Måske du har solgt dit hus eller din lejlighed, og i den forbindelse skal flytte familien. Men der er i hvert fald en overførsel, der er en flytning, og du kan næsten se, hvordan vandet virkelig er i bevægelse. Så det er altså, det, enten er det noget, du har længtes for længe, eller er det noget, du lidt har frygtet, at du skulle komme dertil. Husk at mærke efter, at det ikke alt sammen kommer til at handle om hårdt arbejde i februar måned, for der er mange energier i dig. Og hvad hedder det? Og du er altså lidt ekstra følsom i februar måned. Dog vil jeg altså også sige, at hvad hedder det? At du har fået mit yndlingskort, som er døden. Døden kommer med transformation, en afslutning. Så der er altså noget, der bliver afsluttet her i februar måned for dig. Har du kørt en retssag i en længere periode, så kan det være det, der er afsluttet. Måske er det i forhold til at nu er du endelig gået på pension, så nu er du stoppet på arbejdsmarkedet og kan råde over din tid, og lige pludselig venter der sig en helt ny begyndelse for dig. Det kan også være, at du er gået ud af dit parforhold, og at det er den afslutning, der er. Det vil være forskelligt for jer alle sammen, men døden kommer altså med en afslutning, og hver gang der taler om en afslutning, så er der også tale om en ny begyndelse. Tingene begynder altså at klare op for dig. Du begynder at kunne mærke, hvordan energierne stabiliserer sig igen. Så det her kaos i følelsesregisteret, det vil altså blive velbalanceret igen. Og du kan virkelig mærke, hvordan glæden den spirer inde i dig. Og jeg kan ikke lade være med at fokusere på cirklen, der er her, og de her mønter, som er rundt om det her bære. Så der er altså der er virkelig kærlighed på vej til dig. Der er en positiv udvikling og en positiv transformation i dine energier i den grad. Og det er ligesom om lyset går op for dig. Det er ligesom om, at du finder ud af, hvor du før har været lidt svævende og ikke har vidst, hvor du skulle placere dine energier, så bliver det mere konkret for dig, hvor du skal gå hen, hvad du skal bruge din tid og energi på. Hvad hedder det? Og så går vi videre til næste kort, som er Sværdenes Konge. Det er nogle enormt stærke kort, du har fået. Sværdenes Konge, han er altså han er stolt af sig selv. I øvrigt så har han den her gule kappe på, og gul står for den samme som solen. Det er altså glæde, harmoni og lykke. Så endelig begynder du altså at kunne mærke, hvordan glæden den spreder sig i hele din krop. Vi har fuglene her i baggrunden, så ved at dine venner hjælper dig altså igennem den her periode, som har været svær. Og husk at bruge noget mere tid på din venskaber. Husk at pleje dem, fordi du har i den grad brug for at kommunikere med de mennesker, der er i dit netværk i den her periode. Fordi når vi har svær vores tanker, det er den måde, vi tænker om tingene, men det er også den måde, vi kommunikerer med andre mennesker. Og Sværdenes Konge, han er knivskarp i hans formuleringer, så du er i den grad også enormt stærk verbal. Du er enormt dygtig til at formidle det, du har på hjertet, som du gerne vil have sagt. Og du er på rette vej. Og prøv lige at se de stærke energier, der er omkring kongens
kongens hoved, så du tænker også klart. Det er, som jeg sagde her ved døden, det er nærmest som om et lys går op for dig, og så bliver energierne meget nemmere, og det bliver lettere at komme fremad. Hvortil at vi kommer til det sidste kort i denne omgang, og det er ni bærer. Ni bærer bliver også kaldt ønskekortet, og hvad du ønsker, det må du få. Men du har kun et ønske, så brug det varsomt. I det her tilfælde, der er det et langt bord, hvor han simpelthen har inviteret til fest. Så måske er det i virkeligheden det, du trænger til at komme ud og have det lidt sjovt. Slå håret løs og komme ud og danse og synge lidt. Der er altså flere muligheder. Vi har de tre døråbninger her, og vi har månen, som ikke er, hvad hedder det, som kun er et lille stykke af, den lyser ikke så meget, hvis ellers jeg kunne komme videre med min vrøvlen her. Og når månen ikke er fuld, så er vi altså ikke helt i kontakt med vores indre. Så det er også rigtig vigtigt, at du lige får lyttet efter. Hvad er det, du vil? Hvad er det vigtigste for dig i hele den her proces? Husk at have hjertet og din sjæl med i de valg, du træffer her i februar måned. Fordi det ligger altså grobund for din fremtid. Og så husk at bruge dit ønske fornuftigt. Det aller sidste kort, jeg har trukket, det er hvilken krystal, der kan hjælpe dig her i februar måned. Og du har fået en kalkit. Travle tider og multitasking. Tag ansvar for dine planer i denne travle tid, og undersøg ærligt de underliggende grunde til, at du har travlt. Ja, så tårnet kan altså også være tegn på, at du simpelthen bare har for meget at lave. Husk at passe på dig selv. Husk at sætte dig selv i fokus. Og husk at vise verden, hvor meget du shiner, for du er intet mindre end fantastisk. Tak fordi du fulgte med. Tak fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Du kan tro, det betyder alverden for mig. Jeg ønsker, du får en helt igennem fantastisk februar måned. Vi ses i marts til en ny læsning. Ha' det godt!